dette trelængede parcelhus i Birkerød bor Trine og Anders i den ene længe af huset. Det var den ene. Og den anden. De har 2 børn, og et tredje er på vej. Anders' bror Mikkel og hans hustru Juliane har 2 børn og bor i husets anden længe. Måden vi bor på er jo, at vi har 2 huse på en grund, og så er det jo så bygget sammen med en mellemstue, og det er så den mellemstue, som vi skal have lavet til et fedt børneværelse. Det er helt klart, hvad kan man sige, vores forestilling om et godt familie- og samliv, ikke? At man bor sammen med andre mennesker, har noget social interaktion med andre voksne, ikke? Også, så det ikke bare bliver os 2 og så vores børn. De 2 familier ønsker at renovere deres kolde og nærmest ubrugelige mellemstue, så den bliver et lyst og funktionelt aktivitetsrum for deres fælles børn. Derfor har de kontaktet byggerådgiver Per Gronert. En af de mest effektive måder at skabe nyt liv i et gammelt mørkt hus er ved at indsætte nye og store vinduespartier. Moderne lavenergiruder isolerer op til 3 gange så godt som almindelige termoruder gjorde for få år siden. Og det giver mulighed for at forøge boligens glasareal, uden at det koster mere i varme. Per Gronert har i samarbejde med en arkitekt udarbejdet en plan for, hvordan familiernes nye børneaktivitetsrum kommer til at se ud. Børnefløjen skal være lys og inspirerende. Derfor bliver bjælker og træværk malet hvidt. Der kommer døre i begge gavle af rummet, som fører ind til familiernes boliger. Der bliver indbygget et skab til legetøj. Vinduerne i facaden bliver slanke og elegante. Bænken udgør et hyggehjørne og skjuler varmeapparatet. Skydedøre giver adgang til haven, uden at optage gulvplads. Byggeriet er i gang, og snart kan ungerne boltre sig i lys og luft fra de mange store vinduer og skydedøre i den nye børnefløj. Udover den økonomiske gevinst ved et lavere varmeforbrug, kan nye vinduer også være med til at forbedre indeklimaet, så du undgår kulde og træk og kondens på ruderne. Arbejdet med de nye bærende bjælker bliver hurtigt udført, og soklen bliver muret op, så de store Velfax-skydedøre kan sættes i. Valg af vinduer har stor indflydelse på, hvad der er for nogle funktioner, der kan udspille sig i rummet. De store skydedøre giver frihed til møblering. Om sommeren kan du åbne dem helt op og lade haverummet og stuen flyde sammen. For uden skydedøre bliver der isat nye vinduer. På den modsatte side får facaden ny isolering og nyt udseende med høje, slanke vinduer. Jeg glæder mig rigtig meget til at se værelset. Ja. Jeg tror, det er blevet så godt. Vi har selvfølgelig godt set, at den her skal tage form, Ja. men nu bliver det fedt at se med indretning, og at det endelig er færdigt. Mod haven har facaden fået et kæmpe løft med skydedøre, udvendig isolering, pudsning og flotte zinkinddækninger. Mod vejen er forandringen enorm med ny hoveddør og de høje Velfax-vinduer, der giver huset et moderne look. Skydedøre sørger for, at rummet er lyst. Interiøret kan ændres på mange måder, så det udfordrer til leg. Det gamle saunaagtige loft har fået gips og masser af hvid maling. Brune klinker er blevet til lyst gulv i eg, og den snekkererede bænk udgør en afdeling til hygge og afslapning. Det rodede og uanvendelige rum er blevet tofamiliehusets hjerte. Et rum, som ungerne vil elske at lege i, og så smukt og organiseret, at de voksne vil lege med. Det er jo som at have fået 40 nye kvadratmeter fuldstændig. Der er lys og luft, som var det, vi rigtig gerne ville have ind i rummet, ikke? Jo. Det er et sted, man har lyst til at være.